Er bagagen ikke pakket ordentligt i bilen, kan det medføre alvorlige skader, hvis du skulle komme ud for en ulykke. Pak derfor bilen med omtanke. Tunge ting placeres lavt og bagerst i bagagerummet mod sæderyggen. Brug kun tagboksen til lette ting og overhold altid vægtangivelsen. Hold bagagen i en højde, så hattehylden kan holde den nede ved en eventuel kollision. Har du brug for mere plads end bagagerummet tillader, så placer den på gulvet bag forsæderne. Læg ikke bagage i hattehylden, heller ikke småting som f.eks. en drikkedunk, men brug lommerne bag på forsæderne til opbevaring. Fastgør DVD-afspiller på nakkestøtten. Kør ikke mere end 8 timer i et stræk, da risikoen for uheld fordobles herefter. Husk, at sikkerhedsvesten er obligatorisk i mange lande og skal bæres, hvis du får motorstop på motorvejen. Hold ekstra afstand og kør langsommere, hvis du kører med en fuld pakket bil. God og sikker tur.